Der er jo ikke nogen tvivl om, at denne her coronapandemi også har sat sin aftryk her i Helsingør Kommune, når vi ser på erhvervslivet. Nogen er virkelig blevet ramt hårdt af denne her pandemi med total nedlukning. Andre har sådan set ikke rigtig kunne mærke det. Og så er der nogen, der også sådan set klarer sig rigtig fint igennem denne her pandemi. Hvis vi lige ser på status, så er vi jo som alle mulige andre kommuner ramt af pandemien. Det er vi især på ledigheden. Og der er det jo heldigvis sådan i Helsingør Kommune, at vi er mindre hårdt ramt end andre kommuner, særligt her i hovedstaden. Sådan set har vi ligget lavt hele vejen igennem. Og det er jo sådan set jeres fortjeneste, fordi I har sørget for at kunne holde på arbejdspladserne og sørge for at holde på medarbejderne på jeres virksomheder, og derved sikret, at de ikke er blevet ledige. Og det vil jeg gerne sige tak for. Selvom vi ligger lavt, så er der stadigvæk alt for mange, der er blevet ledige, og der skal vi jo sørge for at gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at få dem i arbejde igen. For det er allerbedst for en kommune. Det vi gjorde som noget af det første sidste år, der er lukket ned, det var, at vi fandt frem til nogle muligheder for at lave nogle hjælpepakker. Faktisk var vi en af de første kommuner, der lavede lokale hjælpepakker. Vi fremrykkede nogle investeringer, og så gik vi også ind og arbejdede med at styrke vores oplevelsesøkonomi. Det vil sige restaurationsbranchen, vores detailhandel og vores turismeerhverv. Og det gør vi, fordi vi er et sted, hvor der kommer rigtig mange besøgende. Så er det jo bare med at sørge for at give de bedst mulige vilkår for, at der kommer endnu flere herop. Og det virkede faktisk rigtig fint. Vi vedtog også en ny erhvervs- og vækstpolitik sidste år. Og det gjorde vi, fordi den gamle den udløb. Vi havde nået målene. Og så har vi vedtaget en ny politik, hvor det overordnede mål er selvfølgelig at sikre nogle gode rammevilkår for vores lokale virksomheder. Vi kan heldigvis se, at der er rigtig mange, som har valgt at etablere en virksomhed her i Helsingør Kommune. Faktisk havde vi et rekordantal sidste år på 1298 nyetablerede virksomheder. Det var faktisk ret overraskende, at der kom denne her rekord. Men vi så også, at der kom en række nytilflyttede virksomheder, 435 flyttede til Helsingør Kommune. Og det er jo rigtig godt, fordi det skaber liv, det skaber flere arbejdspladser, og det er godt for velfærden i en kommune. Vi har faktisk også for nyligt vedtaget en ny pakke, hjælpepakke. Vi kalder den for genstartpakke, fordi vi skal simpelthen gøre os klar til virkelig at kunne sætte fart under hjulene, når samfundet åbner mere og mere op. Det har vi brug for. Vi har brug for liv i gaderne, vi har brug for liv i vores virksomheder, vi har brug for øget omsætning. Vi har sat fokus på den grønne udvikling, omstilling, og vi har i den grad også sat penge af til at styrke turismeerhvervene, styrke oplevelsesøkonomien her lokalt. Og jeg kan love jer for, at der er gang i kedlerne for, at vi får sat virkelig fokus på Helsingør Kommune, når man kan åbne endnu mere op, først og fremmest dem, som bor her i landet, dernæst, når der bliver åbnet op for grænserne. Fordi det er bare med, at vi får sørget for, at der kommer så mange som overhovedet muligt og oplever vores dejlige kommune. Vi har også sat en målsætning om, at vi gerne vil have endnu flere til at flytte til vores kommune. Vi nåede i den gamle vision, vi havde for Helsingør Kommune, de her berømte 800 familier, det nåede vi faktisk sidste år. Og så har vi jo sat et nyt mål for 2030, en ny vision, hvor vi gerne vil have 1000 nye familier hertil. Og grunden til, at det er vigtigt, det er både for at sikre, at der er liv i alle hjørner og kanter af vores kommune, og sørge for, at der er arbejdskraft nok, sådan så vi kan sikre vores lokale velfærdssamfund. Og derved også sikre, at der er arbejdskraft nok til vores lokale virksomheder. Vi kan se, at vores satsninger, særligt på kultur, turisme og oplevelseserhvervene, selv i 2020, sådan set bare frugt. Vi når sådan set de mål, vi har sat os, og vi har sat nogle endnu større og meget mere ambitiøse mål, fordi vi simpelthen kan se, at her er der nogle rigtig gode arbejdspladser. Det gode ved arbejdspladser inden for det her område, det er, at de ikke kan sendes ud af landet. Så det er et område, vi har rigtig stort fokus på. Der er ikke nogen tvivl om, at coronapandemien lige har givet nogle benspænd, særligt her i år, hvor vi har været lukket det meste af året. Men vi har en tro på en forventning om, at vi får hurtigt gang i julen igen. For der er behov for, at man kommer ud og får nogle gode oplevelser. Og der er behov for, at vi
også får åbnet op, så vi igen får besøg af svenskerne og alle andre, der har lyst til at besøge Danmark, og især vores dejlige hjørne. Hvis man tager nogle andre områder end vores kultur- og oplevelsesøkonomi, jamen hvis vi tager byggesagsområdet, jamen så har vi simpelthen så travlt. Vores medarbejdere de, kunne godt mærke sidste år, at der kom en øget aktivitet, og vi havde faktisk en stigning i byggesager på 24% sidste år. Og jeg har hørt fra de gode folk, at det bliver ved. I år, i budgettet for i år, det vil sige det budget, vi vedtog i efteråret, der satte vi flere penge af til flere byggesagsbehandlere. Og de blev ansat her fra nytår, og jeg kan love for, at de virkelig har fået meget at rive i. Og vi følger det her område meget nøje, fordi det går jo ikke, at vi bliver en flaskehals. Så vi halser efter de mange byggesager, der heldigvis strømmer ind til vores gode folk. Og det vidner jo om, at der er aktivitet i samfundet. Og det vidner jo om, at der er en masse virksomheder, der også er i gang med en omstilling. Hvis vi ser på erhvervsområdet sådan generelt, så skete der jo også noget for et par år siden, som ændrer den måde, vi agerer på, når vi er på erhvervsområdet. Vi som kommune kan ikke længere gå ind og give rådgivning. Det er erhvervshusene, der gør det. Det er simpelthen lovgivningen, der bestemt det. Så hvis man har behov for specialiseret erhvervsvejledning, iværksættervejledning eller vejledning i forhold til, hvordan man udvikler sin virksomhed, så er det erhvervshusene, man skal gå til. Og jeg har bare et budskab, det er, brug dem. Brug erhvervshuset. Der ligger et i Hillerød, der ligger et i København. Vi betaler hvert år 1,8 millioner kroner til det her erhvervshus. Alle kommuner skal bidrage til det, det siger lovgivningen. Og derfor har jeg bare en bøn om, at I sådan set også sørger for, at vi får noget for pengene. Så brug dem endelig. Vi som kommune har stadigvæk en rolle at spille, når det gælder erhvervsudvikling. Vi har en myndighedsrolle, vi skal sætte rammerne, vi skal sørge for, at der er nogle gode rammevilkår for jer. Ja, hvad er der så de kommende, den kommende tid? Hvad er det for nogle initiativer, vi har sat i gang? Lige nu, der står vi her med udsigt til Kronborg, så kan I gætte jer til, at vi er ved værtshallerne, og der kommer til at ske rigtig meget de kommende år. Der er jo selvfølgelig stadigvæk kultur og events, men der kommer til at flytte uddannelser herned, både bygger Sejmær-uddannelsen. Der kommer til at finde en række andre ting, steder, hvor vi også har større og mindre produktioner, og vi er også i fuld gang med at nyde det gode, de frugterne af det gode samarbejde, der er med HAL 16, hvor vi har det maritime værksted, hvor man renoverer gamle træskibe. Vi er fortsat fokus på, hvordan vi får flere uddannelser hertil. Vi skal til at bygge en ny skole nede ved Svingelport. Det er UNORD, der bygger den. Det er ikke os, men vi skal sørge for, at der er mulighed for det. For vi har en tro på, at hvis vi sørger for, at der er uddannelser nok, så kan vi holde på de unge mennesker. Der flytter flere unge mennesker hertil. Det giver mere liv i byen. Det giver bedre muligheder for erhvervslivet for at rekruttere arbejdskraft. Og det giver også et bedre grundlag for, at flere virksomheder flytter hertil. Det kan jeg se, at det gælder for andre kommuner, andre byer, og så vil det selvfølgelig også gælde for os. Derudover så har vi jo en meget ambitiøs målsætning om, at vi gerne vil være CO2-neutrale i 2045, og det betyder også, at vi investerer i, hvordan vi kan gøre det, og det kan det private erhvervsliv, som har med det at gøre, jo den grad også bruge på en positiv måde. Derudover så skal vi jo sørge for, at rammerne er på plads. Vi skal lave planstrategi 2030. Der er faktisk borgermøde i aften om planstrategien, og jeg vil faktisk anbefale jer lige at kigge i den, hvad der egentlig ligger i den her planstrategi. Det kan godt være, at det lyder lidt tørt og kedeligt, men det er faktisk det, der sætter rammerne, også rammerne for, hvordan I som virksomheder skal arbejde i vores kommune, og hvad I har af muligheder. Ellers så kan jeg sige, at der er fuld gang i kranerne rundt om i kommunen, der bliver bygget på livet løs, og der er flere projekter på vej, og det er jo godt for det vidne om, at vi er på rette spor. Det var et tour de force gennem nogle af de ting, som vi har gang i. Vi vil altid gerne stå til rådighed for jer, hvis I har nogle ting, som I gerne vil have hjælp til, eller hvor I nu kan få hjælp. Vi vil gerne bestræbe os på at kunne hjælpe os bedst muligt. Så hvis I har noget, så skal I endelig komme til os, og hvis der er noget, I ikke synes, vi gør på den måde, der er bedst muligt for jer, så skal I endelig sige det. Som sagt, så vil jeg anbefale jer at bruge erhvervshuset, hvis I har brug for erhvervsvejledning. Ellers så kan I tage fat på os. Og så vil vi jo, udover at vi snart begynder at have nogle fysiske møder, så også arbejde med det online univers. Blandt andet vil der her den 19. maj blive afholdt et online møde om udbud og muligheden for at kunne byde ind som leverandør. Det vil jeg også anbefale jer lige at holde øje med, hvis der er mulighed for det.
Vi plejer jo hvert år at have denne her nytårskur, og det er en rigtig god måde, hvor man lige kan møde hinanden og få en god snak på kryds og tværs og høre lidt om, hvad der sker i kommunen. Det er vi jo ikke kun på grund af nedlukning, men vi arbejder på at få lavet noget lignende arrangement, enten lige før sommerferien eller lige efter på Flynderupgård. Det kommer I til at høre mere om. Men igen, har I nogle spørgsmål, så skal I endelig tage fat på os. Noget, I har behov for hjælp til, tag fat på os. Tak for ordet.